Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video på min kanal. Og i dag, der er det simpelthen en video, hvor jeg skal vise nogle forskellige ting, som man kan lave, man kan få ved at indsætte nogle datapacks i sin, i sin verden. Og det er åbenbart det nye. Nu er det der command blocks der, de kan lige så godt smut, for nu er der kommet functions og datapacks og sådan noget. Og det er egentlig bare, jeg tror det er for at gøre dem, som laver de der command blocks, det er for at gøre det lidt lettere, så de kan lave mere kompakt, og det er lettere for dem at skrive dem og sådan noget. Så det er stort set det samme som en command. Det er bare ikke en command-agtig. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Men det er simpelthen så, nu er der kommet. Jeg viser tre forskellige i dag, og de er rimelig seje alle sammen. Men det man først skal, eller to, tre, jeg viser tre, ja, jeg har lige glemt. Men det første er simpelthen en bue, man har her. Jeg skal nok linke ned i beskrivelsen. Så det man gør, det er simpelthen, at du går hen her, og så skyder du på et eller andet. Hvad skal vi skyde på? Vi skyder på det her træ. Er I klar? Boop! Så skyder vi på det her træ, og er I klar til at se, hvad der sker? Det lagger lidt, jeg ved ikke, om man kan fornemme det. Og prøv at se. Prøv at se. Er I klar? Og bum, prøv at se. Det blev lavet i mini-udgave. Alt det, jeg lige skød på, det blev lavet til mini. Er det ikke sejt? Prøv at se, det blev lavet virkelig småt, det her. Så har den bare taget det her kæmpe store hul, og så har den lavet det småt. Og det, man ikke kan, eller det, man kan, det er, at man kan gå igennem det, så det ikke, man kan ikke stå på det. Det er ikke sådan, så jeg kan sige, så falder jeg igennem. Sådan er det. Og hvis vi går i game mode 3 her, så den måde, det er lavet på, eller ikke game mode 3, nu er det jo game mode spectator. Så den måde, det er lavet på, det er simpelthen, at der er en hel masse armor stands. Og alle de her armor stands her, de har tingene i hånden. Så grunden til, at græsset her er blevet sådan lidt skråt, det er fordi, I skal forestille jer, at en armor stand har græs i hånden. Og det kan man jo ikke, det bliver jo ikke til at lave sådan noget sejt noget, det bliver jo lavet ligesom en blok. Hvis vi for eksempel, hvis I lige går i game mode kreativ her, hvis jeg har den her bue i hånden, så, eller hvis vi nu tager for eksempel grass her, er I klar? Sådan der, kan I se? Se, så ser du sådan, det er lige præcis sådan her, det ser ud, når de har dem i hånden. Det ser sådan helt, det ser ikke ud som rigtig græs. Og det er den eneste måde, man åbenbart kan lave det på, jeg ved det ikke. Det er ikke mig, der har lavet det her, men det er rimelig sejt. Og den måde, man så clear det på, det er bare skråstreg, reload, bam. Og så clear den alle armor standsene, så nu lægger det ikke mere. Så det er simpelthen den måde, man ligesom kan clear det helt på. Og lad os lige prøve at gøre det med en village. Jeg har nemlig fundet en village herovre. Og jeg ved ikke, jeg tror ikke, villagers kan blive lavet om. Og jeg ved heller ikke, hvad der sker med sand, for sand er jo sådan gravity. Men lad os da se, hvordan det hele kommer til at... Okay, yes, der er i hvert fald... Jeg tror ikke, villageren kan blive lavet om, men lad os prøve at se. Så er der i hvert fald... Okay, det ser lidt... I kan se, det ser lidt mærkeligt ud, når det er noget med sand, fordi... Okay, og glasset her, det ser også lidt mærkeligt ud med ruderne her, men sådan er det. Men prøv at se, okay, sandet, det er måske ikke så godt på sand, og jeg har faktisk fundet sådan en her, en sandvillage, vi kan lige hurtigt skrive reload igen her, fordi så det ikke lækker. Men jeg har fundet sådan en sandvillage her, men faktisk er den her sandvillage gået lidt ind i plains-området, så det er sådan, ja, så det er sådan dobbelt, eller hvad hedder det, det er sådan sand i plains, det ser meget mærkeligt ud. Men lad os prøve at gøre det for eksempel på den her herover. Lad os prøve bare at brune af, det er faktisk også rimelig sejt, lad os prøve med vand. Der sker noget rimelig sejt også. Lad os prøve at gøre det. Og så lad os se, hvad der sker. Yes. Vandet, det bliver clearet. Og... Eller vandet, det er clearet. Okay, vandet er der stadig. Okay, vandet er der stadig. Det er måske lidt lavende. Men prøv at se, det der sker. Prøv at se, jeg ved ikke, om I kan se det. Men det bliver simpelthen lavet om. Kan I sætte blocks her? Det kan jeg ikke. Men vandet bliver simpelthen lavet om til de der blue stained glass, som I kan se her. Det bliver lavet om til, det er den eneste måde. Og det er lidt irriterende, at der er det her. Kan vi lige prøve at fjerne det? Sådan her. Så burde det være fjernet. Yes, så prøv at se. Det er simpelthen sådan her, det ser ud. Nu har de har fjernet seeds, fordi det var nok også rimelig svært at lave dem. Men prøv at se. Nej. Jeg tror, de havde seeds, men vandet ødelagde det måske. Jeg ved det ikke. Men i hvert fald, så vand, det kan de jo ikke lave om. Så, eller det er jo ikke en blok, som man kan holde i hånden. Så derfor så er det bare taget det her blue stained glass i stedet for. Så det er også rimelig sejt. Det synes jeg faktisk er virkelig sejt, alt det her. Og man kan shrink alt, tror jeg. Alt som er en blok. Men vi kan lige prøve bare at shrink lidt forskelligt her. Jeg tror, det kommer til at lægge rigtig meget. Det lægger faktisk ikke, hvis den går her. Så ser det meget, så ser det bare... Og... Bum, så er det simpelthen... Det er også, rigtig, det er også en rigtig god sound effect, sådan noget. Kan jeg lave to på en gang? Ja. Ja, det kan jeg. Jeg kan lave to på en gang. Så kommer det bare til at lægge rigtig, rigtig meget. Okay, vi kører på 5 FPS, 4 FPS. Det er selvfølgelig rart. Yes. Og så er det simpelthen færdigt. Så er der bare to miniature udgaver. Vi kan køre på 8 FPS. Og så hvis vi lige hurtigt prøver at gå i game mode. Spectator her. Prøv lige at se, hvor mange, hvad hedder det, armor stands der her. Der bare holder alt det her. Og det samme herover. Og der tror jeg lige, der tager vi lige en reload her. Så clear vi lige, sådan. Nu er det meget bedre.
Ja, men, game mode, creative, sådan der. Ja, men det er i hvert fald den allerførste ting her. Shrink her, som, som er rimelig sej, og nu går vi videre til den næste, som også er virkelig sej. Okay, og den næste ting her er faktisk en command block, fordi at den før, den I så før, den var i 1.13.1, og det er åbenbart fancy nye ting, og nu er vi så tilbage i 1.11, og der er også to forskellige mennesker, der har lavet dem. Jeg synes bare, vi skulle tage de her to med, fordi jeg har fundet de sejeste command og function ting og sådan noget. Og tiden er ved at time set zero, sådan der. Yes, men det man simpelthen gør, det er, at man går herhen, og så, ja, så bruger man den command, jeg har lagt i beskrivelsen, og bum, så er der simpelthen kommet 1.11 mining drills. Og det er faktisk en rimelig sej ting, men det man trykker der, man trykker der. Get items, så har vi fået en villager og en hopper. Og det er bare, det kunne du også godt selv finde, men hvis du når doven, så er det ligesom den lille løsning. Så det man gør, det er, at man sætter en villager, og det er lige meget hvad for en. Det behøver ikke være, for det her spawn ikke. Jeg kan, det er bare en eller anden villager. Og så du gør, der du kaster den. Bum, så kommer der fede partikler, og nu står der drill shop over ham. Så nu hvis vi går herhen, så kan han simpelthen sælge en small drill 5x5, og så kan han sælge en decimator drill 9x9. Og den her, den destruerer så blocks og items. Så du får ikke nogen items for den her. Det er nok bare, hvis du skal have gravet et stort hul. Den her får du så items fra. Så den tager alle dine items op. Så det er rimelig smart. Så det vi skal bruge, det er, at vi skal bruge iron, diamond og emerald. Okay. Emerald og diamond og iron. Bam, sådan her. Okay, så hvis vi lige hurtigt trader med ham her, så kan vi tage en small drill og en drill, en decimator drill, sådan der. Og så det man gør, det er simpelthen, at man bare lægger de her, hvor skal vi lægge dem? Vi skal lægge dem et eller andet godt sted. Vi kan lægge dem lige, ved du hvad, lige her. Vi starter med en lille, vi starter med den her, small drill, 5x5, bam. Så placerer vi den her, og så står der, at jeg skal placere, place down a coal block here. Så vi skal tage en coal block, coal, en af dem her, og så skal vi placere den ovenpå, bam. Prøv at se, så laver den sådan en sej animation her, og prøv lige at se, nu kommer det seje. Så laver den simpelthen de her. Og det er et 5x5 område, det her. 5x5. Prøv at se. Prøv at se, hvad den så gør. Så laver den sådan nogle her rimelig seje, jeg ved ikke, hvad det her er. Det er i hvert fald, det skal være en drill. Det er jo de der bore-ting, der er der. Jeg ved ikke helt, de der drejer rundt. Og så prøv at se nu. Nu går han bare ned, og han har lavet barrier blocks her. Så man kan ikke stå, jeg kan ikke hoppe derned. Hvis nu jeg var, lad os lege, at det her var survival, og man brugte den i survival, så kan man ikke gå ned, fordi det vil nok være ret farligt at gå ned til en drill. Så tror jeg, man vil dø. Jeg ved ikke, om man, jeg tror ikke, man dør. Jeg tror ikke, den gør noget ved dig. Men ja, man kan bare i hvert fald ikke falde derned. Jeg tror mere, det er fall damage, at den preventer det her. Men så det, man gør, det er simpelthen bare, at man venter til, og den graver helt vejen ned til bedrock. Og så kommer den selv op igen. Og så tror jeg, den lægger, jeg ved ikke, hvordan den gør det. Jeg tror bare, den lægger items her, eller hvad man skal gøre. Vi kan lige prøve at finde en chest frem, mens, og så kan vi se, hvor meget den her gear. Kan vi lige hurtigt lægge en double chest lige her. Den er overhovedet ikke i midten, det er da ikke rart. Kender ikke det, når der er sådan, nu er der to i den side, og en i den side, jeg kan ikke gøre noget ved det. Der kan vi to om på hinanden. Okay. Yes, jamen det var simpelthen, okay, det var så lidt, problemet er lidt, at jeg er kreativ, og når jeg er kreativ, så når den her, når min inventory er fyldt op, så alle de blocks, der er ud over min inventory, de bliver bare samlet op ind til ingenting, så der er flere blocks end det her, men jeg tror kun det er sådan, måske en halv linje mere, for jeg har gjort det her en gang, så jeg tror kun måske, eller måske en hel linje, fordi der var ikke så meget her, den samlede op, så jeg tror måske det er det her, og så en hel linje her, stort set en hel inventory, så det er jo rimelig godt, den her, okay, det er lidt misvisende det her, okay, det er måske lidt ærgerligt, at jeg havde diamonds på mig, jeg tror vi gør det en gang til, okay, så lad os prøve at gå i game mode 0 her, og nu har jeg lagt en kiste, og nu har jeg clearet min inventory kun for de her ting, og nu er jeg i game mode 0, så nu burde, auto jump, du kan lige så godt bare smutte. Jeg kan godt se dig. Jeg så dig lige, bup, og det var ikke rart, det der. Så, okay, lad os se. Nu kommer den op igen. Den kommer op, og den har items rundt om sig. Okay, lad os prøve at se. Vi går væk herfra. Bam. Ja, det er rigtigt. Den samler også XP op. Den samler også XP op. Og ja, den giver også, hvad hedder det? Der var den faktisk ikke så meget. Okay, det kan godt være, at den ikke. Okay, jeg har bare prøvet nogle andre gange. Det er selvfølgelig rigtigt. Hvis det er, jeg gjorde det, jeg tror faktisk, jeg gjorde det op på sådan et bjerg, sådan højt oppe, og så gør man det ned, så giver den jo mere, fordi så er der jo længere ned til bedrock, for den gør det helt vejen ned til bedrock. Så det er jo, hvis man er i et lavt terræn, som vi nok er lige nu, så gør den det jo stadig ned til bedrock, men så er der jo ikke så meget. Okay, så vi fik det her, det er jo rimelig godt. Og faktisk så får du din drill tilbage, som I kan se der, nu stacker den, nu har vi to, så det vil sige, at du har brugt den en gang, så kan du bare sætte den på, så kan du sætte den til igen, altså, hvis du bare har nok kul, så sætter du den bare til igen. Det er jo virkelig smart, og prøv at se, hvor meget den giver, og det er jo på ingen tid, den gav det her. Og det er virkelig godt, og faktisk, så jeg ved ikke, om vi kan nå det. Nej, det kan vi nok ikke nå, men hvad hedder det, hvis vi lige hurtigt tager en sapling, de samler alt op. Altså alt, der er her, jeg ved ikke, om jeg kan gøre sådan her. Det kan jeg nok ikke. Men hvis vi bare lige hurtigt prøver at gøre sådan her, og så sige,
bone meal. Og så prøver vi bare lige at gøre sådan her. Kom så sådan der. Og så sætter vi den ovenpå her. Er I klar? Den miner altså også træet med. Jeg ved godt, vi behøver ikke at vente på alt det her. Vi går videre til 9'eren lige om lidt. Jeg skal bare lige vise jer, at den kan også tage træet med. Og det gear kommer den også tilbage op med. Så det, prøv at se. Så er der bare mush ned med det træ. Det står i vejen, det er ikke rart. Så efter den lige har lavet det der. Okay, lad os prøve at sætte 9'eren i gang, mens vi venter. Lad os prøve at sætte den i gang herover. Okay, der skal vi også placere en kulblok. Vi kan lige se. Yep, den miner. Åh, der kommer også æble. Og ko. Nej, ko. Nej. Nej, ko. Og rip ko. Og det er ærgerligt. Ja, men i hvert fald så kan vi også lige placere den her 9x9. Fordi prøv at se, hvor sej den her. Den skal ikke til at lave alt det der. Prøv at se, hvad den gør. Prøv lige at se det der. Prøv at se. Der kan man så heller ikke komme med ned. Oh, det kan vi godt. Never mind, vi kan komme med ned. Ah, snyde systemet. Okay, vi kan også bare smadre den, men altså. Okay, det er sjovere at snyde systemet. Okay, prøv at se. Lad os lige prøve at sætte os. Boop. Ey. Boop, boop, boop. Okay, så der er simpelthen også. Det er faktisk virkelig sejt. Så laver den bare sådan nogle her. Okay, er det 9x9 det her? Hvorfor er den ikke hele vejen herud? Den gør det en længere, eller hvad? Lad os se, 1, 2. Hvad er det? 3, 4, 5, 6, 7. Okay, det er 9. Det her, det er 9, men den laver kun her. Vent, den smadrer faktisk også noget af bedrocket. Hvad er der under her? Okay, den gør det 2 blocks fra 0. Okay, så lad os lige prøve at komme med op med den her. Og så kan I prøve at se, så giver den ikke andet end bare dens æg tilbage. Så der, hvis du kun skal have clearet et område her, faktisk så giver der den jo gratis, den giver dig gratis, hvad hedder det, redstone glass. Altså, det er da ikke værst. Hvis man lige skal bruge noget redstone glass, så kan man da godt lige ofre, hvor meget er det, 15 diamonds og 15 emeralds, og så får du simpelthen en gratis redstone glass. Jamen, det gode ved de her er, hvis du skal bruge den i din survival verden, det er jo, at du har dem for evigt, fordi at når den kommer tilbage igen, så får du ægget tilbage, så du kan bruge den uendelig gange, hvis du bare ofrer 15 diamonds og 15 alt det der, en eneste gang. Okay, så det var i hvert fald den anden ting. Nu går vi videre til den tredje ting. Og vi er simpelthen nået til den tredje og sidste ting her. Og det er en lidt en sjov ting. Jeg ved ikke helt, hvor brugbar den er, men den er ret sjov. Og hvis vi nu vender os om her. Boop. Prøv at se her. Yes. I tænker nok, hvad sker der her? Og det der sker. Det der sker her, det er at, ja. Der kender I godt de der. Altså først og fremmest, kender I de der ting, man kan holde i hånden? De der, hvor der er sådan en usynlig snor, eller den snoren er der, men den er sådan lidt gennemsigtig, og så kan man sådan få den til at danse rundt om ens, danse på ens hånd, og så tror folk, at den er rigtig, hvis man lige blablabla. Jeg ved ikke helt, men det er simpelthen den, der er en eller anden, det er, jeg tror, det er Seth Bling her, der har prøvet at lave den i Minecraft, og det er jo blevet ret sjovt, kan man sige, det lækker en smule, men så det, man kan gøre, det er, at man simpelthen kan du kan lege lidt rundt med den, og det er ikke bare det, den kan nogle ting, men først og fremmest er det ikke lidt dumt. Det er ret dumt, hvad jeg siger. Du kan lige blæve lidt med den her. Men okay, det første man kan, det er simpelthen, hvis vi tager den her. Prøv at se, det er faktisk allerede, nej, men den hænger ikke sammen. Men det man gør ikke, det er, at man tager den her. Og så kan du lige komme ned herover. Blup! Og så hvis man slår til den, så flyver de sådan lidt længere. Jeg ved ikke, hvis vi kan se, hvis den lige gider holde. Men jeg tror, den sidder fast nu. Jeg kan se det. Kan I se, den hænger fast der. Kan I se det? Bunden af den der sådan, den blutter, og så hænger den fast derop. Det vil simpelthen sige, at hvis jeg gør sådan her, og så jeg nu venstreklikker, er I klar? Okay, ja, det var meget laggy. Men der simpelthen, så bliver jeg trukket hen til den. Der bliver jeg trukket hen til den, og så lidt som Spider-Man på en måde, hvor man sådan, den kaster noget web, og så er det lige, okay, så det er den første ting. Det er ret dumt, hvis I spørger mig. Det er faktisk ret dumt, og nu sidder den fast igen der. Så det man kan gøre, det er sådan, at man kan bare gøre sådan her, og så kan man lige sige, og så, og nu sidder jeg fast med den, ikke? Men ellers så, yay. Det er simpelthen det. Og hvis det er nu, den sidder fast. Så er den fast der. Så er den fast. Ja, den sidder fast. Den sidder fast i den der. Kan du se derovre? Okay. Og så er det, man gør. For at få den fri. Udover at man bare. Ja. Udover at man ikke gør noget. Det er man. What? Okay. Det er den måde, man får den fri på. Det er simpelthen, at man bare. Hiver. Sådan virkelig hårdt. Sådan. Så man skal hive den af. Og så. Bum. Så burde den være fri nu. Kan I se? Nu er den fri. Ja. Og nu sidder den så fast derover igen. Så hvis vi. Hiver den rigtig stramt herover. Sådan, nu er den herover. Og så det vi gør, vi kan prøve at gå i Game Mode 0, for det ligesom er lidt mere, og det her det er også en 1.13 version. Survival, 1.13.1. Okay, så det vi gør, det er simpelthen, at hvis vi lige prøver at. Okay, den sidder ikke fast på noget. Hvis vi nu lige tager den her, og så det vi gør, det er, jeg tror, hvis vi klikker, venstreklikker, okay, den sidder fast på noget. Jeg tror, at hvis den sidder fast på noget, så, og når man venstreklikker, okay, kan se, at den flyver virkelig højt op her, fordi jeg venstreklikker. Så snart jeg ikke venstreklikker, prøv at se, så falder den ned igen. Og så venstreklikker, er I klar? Venstreklikker, okay, nu sidder den fast på noget, men hvis jeg venstreklikker her,
Hvis jeg bare spammer venstreklik. Lad os prøve at spamme venstreklik. Jeg ved ikke om det, ja, det er meget laggy. Men ja, det virker overhovedet ikke, kan jeg mærke. Det virker overhovedet ikke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tog den her med, men den er meget sjov, og den lagger rigtig meget. Jeg ved ikke, det er ikke serveren, fordi jeg spiller ret meget en singleplayer-verden. Men det er simpelthen sådan, man gør. Og jeg ved ikke helt, hvad man kunne bruge den her til, på nogen som helst tænkelig måde. Men den er ret sjov at have med. Jeg ved ikke, hvordan man kan lave det her i Minecraft. Nu er sådan fast. Ej, hvor meget kan vi egentlig stretch den? Kan vi stretch den? Jeg tror faktisk stadig, den er... Okay, nu er den ikke. Nu kommer den tilbage igen. Det er simpelthen dumt, og nu hænger den bare der. Boing. Boing. Og så kan vi lige venstreklik. Kan vi ikke venstreklik? Så bliver totalt flået hernede til. Jamen, det var simpelthen den her, og man skal ikke bruge... Jeg tror ikke, du skal bruge et svær, men jeg tror, du skal bruge et svær til at ligesom kunne komme frem. Så jeg kan ikke komme frem her. Hvis jeg tager sværet, tror jeg, så kan jeg godt komme frem. Så du skal bruge et diamond... Jeg ved ikke, om det er et diamond svær. Jeg bruger i hvert fald et diamond svær. Jeg ved ikke, hvad man skal bruge. Men man skal også bruge et svær. Det var det, de brugte. Det var det, han sagde, jeg skulle bruge. Ikke? Så derfor så bruger jeg det, han sagde, jeg skulle bruge. Ja, men i hvert fald så håber jeg simpelthen, at I nød den her lille video. Jeg tænkte lige, det kunne være sjovt. Specielt, jeg tænkte, det kunne være sjovest at vise den der shrink-ting. Fordi den var ret sej. Og så skulle jeg lige finde to andre, fordi jeg tænkte, det bliver en kort video kun med det. Så derfor så skulle jeg lige finde to andre. Og så fandt jeg den der drill-ting, og den er rigtig god. Den tager jeg med. Og så tænkte jeg på en tredje ting. Skal jeg tage en tredje ting med? Det behøver jeg ikke. Og så faldt jeg lige på over den her, og så tænkte jeg, den tager jeg med. Den skal have meget med, den ting. Det er så dumt. Men i hvert fald, så håber jeg simpelthen, at I nød den her video. Hvis der er nogle ting, I gerne vil have selv, prøv selv i jeres Minecraft-verden. Så mener jeg gerne lige, I kan da bare finde den ned i beskrivelsen, der er alle tingene. Og de to, den her og den allerførste shrink, det er lavet af Seth Bling, begge to. Og han har lavet noget, han har brugt noget, der hedder datapacks, og jeg er ingen ens om, hvad det er, men i hvert fald, jeg tror, der er tutorials på internet, hvordan man downloader datapacks og sådan noget. Ja, men i hvert fald, så håber jeg, at I nåede videoen. Hvis I gjorde, må I da bare gerne smide like og subscribe til min kanal, og så er der egentlig ikke at sige, inden vi ses i næste video. Hej!